Hej og velkommen til. Hanne Christensen fra cykelstart.dk. Og i den her video, der skal vi kigge på en fodpumpe eller en gulvpumpe fra Force. Modellen her, den hedder Workshop, og som navnet antyder, er den beregnet til at have hjemme på værkstedet. Det betyder dog ikke, at den er tung, for den er faktisk super let udført i lækre materialer. Så har den et rigtig fint pumpehoved her i aluminium. Lækker kvalitet, hvor der er sådan en lille låsefunktion, så du kan låse den omkring ventilen, når du pumper, så du ikke skal sidde og holde den. Derudover så har den et stort manometer hernede i bunden, hvor du kan afløse dæktrykket, og du har mulighed for lige at stille den her, hvis du siger, normalt så vil du altid pumpe 7 bar, så kan du lige stille den på 7 bar, så ved du, når den kommer derom, men så er det det, som du skal have på din racercykel eksempelvis. Men en fed fod-gulvpumpe, som er god til brug på værkstedet, og man også sagtens skal have med i bilen, hvis du skal på ferie, for den vejer, som sagt, ikke ret meget. Men fedt produkt her fra Force. Tak fordi du så med. Hej.